Bliver det mon jul i Hellum? Ja, så er jeg nået hjem den 2. december, og jeg er spændt på at se, hvad der sker inde i huset. Ja, så det er den 2. december, og loftet det er lige blevet sparlet for 3. gang, eller 4. gang, eller hvad hulen det nu er. Så er det forhåbentlig sidste gang. Så har nissemoren været ude og købe maling til stuen. Det bliver meget spændt på. Og her er en lille farveprøve. Det bliver spændende. Men hvad gør de så? Bliver det mon jul i Hellum?